Det er til information som den hvide racer, det er jo sådan en Toyota AE86. Det var den, man startede i Japan med at køre race ned ad bjergsiderne med. Og drifting opstår jo. Det er, man skal huske i nogle lødekorer. Og køre ned ad bjerg, det er ikke særlig fedt, hvis man skal skynde sig i hvert fald. Så man fandt ud af at lægge bilerne sidelæns i svingene for at komme rundt. Og det er jo, der kommer drifting. Senere så fandt man selvfølgelig, når man så kører ruten på tidsen, det var meget hyggeligt. Så blev det lige pludselig fedt, hvem der kunne køre de største vinkler. Og så skulle der selvfølgelig også noget pængøj til. Så består drifting simpelthen af en sport, der er lavet et par gale japanere i den spaghetti-flugt ned ad et bjerg.